og mens pigerne så gør sig klar til deres nummer her, så kan jeg da godt lige give jer en lille appetitvækker. For pigerne er jo super dygtige, som jeg sagde tidligere, et af Nordens allerbedste cheerleaders ensemble. Men prøv nu at lægge mærke til afslutningen på det nummer her. Det er simpelthen så flot, det pigerne laver her. Kig på godt efter. Det gjorde I som så længe i helt suverænt. Og husk så, at det var en pause.